I say. Oh, did you miss me? Yeah. Hi. Woo. Okay. Morgan. Where's the hoodie? Yeah. Yeah, that guy in. Yeah. Oui. Oh, it's not funny.
De løber bare og leger lidt. Hvem er æble? Ja, det må de gerne. Hun er skræk, den der løber. Hun hedder Mia. Han hedder Milo. Ja, det er det. Nice guy.